tema for den her samling var at se, eller noget, som er centralt i det her projektet, er, hvad er vigtigt for dig? Og der tænker jeg, men der er det også nyttigt at vide lidt om, hvem er du? Hvem er patienten? Og inden for helse, der er det sikkert vældig vigtigt at se det enkelte menneske. Det er ikke det, jeg gør. Jeg jobber med statistik, og vi ser på gennemsnit. Og det er det, jeg kan sige lidt om. Og det giver også ganske god information om, hvem det er, man kan træffe på af patienter i indlandet. Ja, så jeg skal jo specielt sige noget om indlandingen, men der er mye af det her, som også kan bruges ud over indlandets grænser. Og så er jeg jo egentlig blevet bedt om at sige noget om den demografiske udvikling fremover. Og det bedste værktøj for at sige noget om den demografiske udvikling, altså fremskrivninger fremover, det er egentlig at se på historien. Så jeg skal sige lidt om de historiske tallene. Jeg har kun fået 15 minutter, derfor bliver det ikke rask gennemgang og vældig lite, jeg kommer ind på, men det bliver en liten introduktion. Så indlænding. Vi har jo 375.000 af dem, og det udgør 7% af Norges befolkning. Og hvad var vi da? Jo, jeg synes, hende jenten her, hun var så utrolig sødt. Men lad os nu lage det tankeeksperiment, at jeg går ud på gaden her. Hvem er der den første person, jeg træffer på? Hvad er der størst sandsynlighed for, at jeg træffer på? Det kommer ikke til at være hende der. Det, som der er allermest sandsynligt, at jeg træffer på, det er en mand. For der er faktisk lidt flere mænd end kvinder i indlandet, og det forstår jeg ikke, når jeg ser ud over salen her, for her var der vældig mange kvinder. Og så er han i 50-årene, mere specifikt 53 år, det er dem, der er allerflest af. Og så jobber han inden for bygge- og anlægsvirksomhed. Og hvis han ikke gør det, så jobber han i varehandel eller inden industri. Men lad os nu sige, at jeg traf en af der. Så ja, der var kvinde, og det er i hvert fald de fleste af der her er det. Og kanskje 53 år, for det er det, der også er flest af kvinder. Og jobber inden helse- og socialtjenester, det er dem, der er flest af. Hvis den her kvinde ikke jobber inden helse- og socialtjenester, der jobber man inden varehandel. Ja. Og så den kvinde her, hun har jo kanskje fået nogle barn i løbet af indtil hun blev 53 år. Lad os sige, hun fik sit første barn, da hun var 7 år, for det var det, som var mest sandsynligt på det tidspunkt, hvor hun fik barn. Det var i 1998, og hun fik det med en mand, som var lidt ældre end hende, for det er også mest sandsynligt. Fædre er lidt ældre end kvinder, når de får barn første gang. Og så i løbet af den perioden, hvor de fik barn, så fik de 1,63 barn i snit. Hvordan ser det der ud i dag? Hvis jeg træffer en i dag, som skal have sit første barn, der er hun lidt ældre. Hun er faktisk 30 år, og han, som skal være pappa til barnet, han er 32, og så får de altså ganske mye færre barn. Det høres kanskje ikke ud af så mye, at det er gået ned til 1,44, men det er ganske drastiske tal. Ja. Og det her, det var egentlig en bro over til at sige noget om fødselsbalancen. Fødselsbalancen, den ser man på forholdet mellem antal, som dør, og antal, som bliver født. Så hvis der er 5, som dør, og 5, som bliver født, så er fødselsbalancen 0. Og nu skal jeg vise en graf, som viser, hvordan udviklingen for fødselsbalancen har været i indlandet. Nu er det bare at følge med på den linje her, den er ganske fascinerende. Ja, det går nedover og holder sig under 0. Som der ser, startede altså på 3.000 flere, som blev født end døde tilbage på 50-tallet. Men i dag har vi altså et fødselsunderskud, og faktisk så er indlandet det fylke i Norge, som har det største fødselsunderskuddet. Det her det er vigtigt at se på, fordi at det siger noget om den naturlige tilvæksten i en befolkning. Så hvis indlandet var en øj, så vil vi have folketalsreduktion over tid. Til sidst så var der ikke flere folk. Der er ingen naturlig tilvækst i indlandets befolkning. Vi er helt afhængige af at få tilført folk udefra. Så kanskje vi skal se lidt på det. De, som kommer flyttende til. Flytning og indvandring. Og først, her er der 3 grafer, så her må der følge med. Den første, den viser nettoindvandringen. Den kommer her. Over tid. Det her det er store tal. Der har været stort indvandring helt til Norge, og også til indlandet, og så ser der en helt eksplosiv vækst. I fjor, det er ukrainere, som er kommet. Og så skal vi se på nettoindflytningen. Det vil altså sige folk, som flytter til indlandet fra andre fylker.
Den totale flytning er jo naturligvis større. Det her det er nettotal. Det er altså flytte ind og flytte ud. Det totale tallet er det. Der ser der, at den her mylapper næsten rundt 0. Egentlig ikke, har ganske liten betydning for folketilvæksten. Og hvis man tager de to linjer i sum, så får man en linje her. Den lille linje, som viser, hvad den totale tilvæksten er baseret på flytning og indvandring. Og der ser vi jo, at den er positiv. Og det betyder egentlig, at vi har folketilvækst i indlandet, fordi hvis man trækker fødselsbalancen fra det tallet her, så er det fortsat positivt. Alt i alt så har det givet en folketilvækst til indlandet på 2,2% i løbet af de sidste 10 år, mens i Norge har den været på 8,7%. Så vi har noget lavere vækst, men vi er ikke det fylke, som har lavest vækst i Norge. Og så kommer vi lidt frem til den her fremskrivning. Fordi som der ser en mørk orange linje, det er de historiske folketallene, og en lidt lysere orange linje, det er fremskrivningen, som SSB har laget, som er den, som de anser som mest sandsynlig. Og som der ser, så fortsætter den at gå op, og vi forventer at blive flere og flere. Men som der akkurat har lært, så er mye af den her folketilvæksten baseret på indvandring. Og indvandring er et vældig usikker parameter. Der er så mye, som påvirker indvandringen. Den kan pludselig gå op, den kan pludselig gå ned. Den bliver påvirket af krig i Europa. Den kan blive påvirket af interne forhold, som ledighedsniveauet hos os, eller regler for indvandring. Den kan blive påvirket af valuta, kurserne. Så der er vældig mye, som påvirker indvandringen. Så det er egentlig lidt vanskeligt at stole på, om udviklingen bliver, som der ser her. Så skal jeg også sige, at den fremskrivning, der ser her, det er den, som SSB kalder MMM. De anser som mest sandsynlig. Ofte har de været lidt for positive for den reelle udvikling. Men som der ser på den mørke orange linje, så er den faktisk gået lidt over den prognose, som blev lagt for 1,5 år siden. Og det er på grund af Ukraine. Og så er den her fordelingen af befolkningen vældig ujævn. Det er faktisk slik, at 31 af 46 kommuner i indlandet defineres som kommuner med distriktsudfordringer. Og det er jo blandt andet en stor del af det, er den her folketalsudvikling. Og den er negativ for mange af distriktskommunerne. Der ser jeg her, at der er et bælte rundt Mjøsa, det er de blå, de har ligesom positiv, de har ikke distriktsudfordringer, og de har i hovedsak også en positiv folketalsudvikling. Mens de røde kommunerne, distriktskommunerne, har negativ folketalsudvikling, og det skyldes centraliseringen. Og den sker over hele verden, det er en stor drivkraft, man ser over hele verden, som er vanskelig at stoppe. Flere og flere folk flytter mod byerne. Vi er et vældig stort fylke med ulike behov. Faktisk så fra 1. januar, så sker der en opløsning af Troms og Finnmark, og der bliver vi det største fylke i Norge geografisk, og vi bliver også det fylke med flest kommuner. Og de to ting er i sig selv vanskelige, fordi afstandene for en distriktskommune, som har store afstande og skal levere tjenester i hele kommunen, det er udfordrende. Og så det her med, at vi har mange små kommuner, er også en udfordring for tjenesteleveringen. Ja, og så bliver vi jo stadig flere ældre. I dag så er der 21% af befolkningen i indlandet, som er over 67 år, og det er den højeste andel i Norge, altså højst ældre andel. Og samtidig så har vi også den laveste andel unge. Og hvis der ser den her grafen, den viser udviklingen i antal ældre over 67 år, og udviklingen i antal unge 0-17 år. Og så ser der, at de krydser hverandre. Det gjorde de to graferne, de krydsede hverandre i 2019. Og det var vi var de første fylke i Norge, som kom til det krydspunktet. Altså, at vi har nu flere ældre i befolkningen end barn og unge. Det gør også noget med, hvordan kommunerne skal organisere sine tjenester. De må ligesom flytte lidt rundt på dem, for det er en anden gruppe, som har behov for tjenester fremover. Noget, som også kendetegner indlandet, er, at 1 af 3 har grundskole som højeste fuldførte uddannelse. Og hvis der ser der alle fylkerne, og hvor mange som har højere uddannelse, så er indlandet fylke med, altså hvad færrest med højere uddannelse. Også den her udvikling i demografi har også noget at sige for, hvor mange vi har, som kan jobbe og pleje de ældre, som trækker omsorg. I dag så er 59% af befolkningen i arbejdsaktuel alder, mens den ventes at gå ned til 52%. Det er ganske dramatiske tal.
Noget, som er vældig positivt, det er, at vi har en lav arbejdsledighed i indlandet. Det er bra, men desværre så gemmer der under de tallene også, at vi har ganske mange, som står uden for arbejdslivet. Det kan være noget af forklaringen, det trænger ikke at være det. Vi har vældig høj andel uføre i indlandet. Men der er trivsel i indlandet, det er bra. Der er akkurat gennemført en stor folkeundersøgelse, hvor 7-5.000 indlændinge er blevet spurgt. Det hedder Folkehelseundersøgelsen. Og den viser, at der er stor grad af trivsel, og de fleste af os oplever, at vi har god helse. Og der er generelt en stor tilfredshed med livet. Det skal vi tage med os, det er vigtigt. Og så skal jeg reklamere for det her, som er Indlandsstatistik. Det er et samarbejde mellem flere aktører i indlandet om at lage en side, som oplyser eller giver kundskab om indlandet. Der er vældig mye statistik, og det præsenteres på en enkel måde. Der kan finde 11 ulike temaer på siden, og der er mere end 100 statistikrapporter. Og det er gratis for alle, der trænger ikke at logge derind. Og så synes jeg jo selv, at det er ganske brugervenligt. Der er mange grafer, som gør, at hos SSB, der må der ligesom gå ind og lage en graf selv. Her får der graferne serveret med en gang. Ja, og så nævnte jeg den her folkehelseundersøgelsen, for det er en af de temaer, som der finder på Indlandsstatistik. Så ser der i den lille linje her også andre temaer inden for det her helse- og livskvalitet. Det er jo blandt andet fysisk miljø, lavindtægt, levealder, levevaner osv. Men specielt vil jeg anbefale dig at gå ind på folkehelseundersøgelsen, fordi at der er faktisk konkrete, man har spurgt befolkningen, hvordan oplever du din helse? Og alle kommuner er inkluderet i undersøgelsen. Så kan der også, nu skal vi se om den skulle gerne gå i gang med en film. Det gjorde den ikke. Men ellers så kan der gå til indlandetfylke.no og gå under den menu, som hedder planstatistik og folkehelse, og under et punkt der, som hedder indlandsstrategien. Fordi at vi holder nu på med at lage en ny indlandsstrategi. Vi har allerede en indlandsstrategi i indlandet, der skal lages en ny. Indlandsstrategien den skal redegøre for udviklingstræk og udfordringer ved indlandet. Det gør den i kundskabsgrundlaget, og det finder der på den side, som jeg akkurat nævnte, under plan, statistik og analyse. Det kundskabsgrundlaget er klar. Så der finder der lidt mere tekstlige beskrivelser af tilstanden i indlandet, mens indlandsstatistik er lidt mere talbaseret. Og så skal indlandsstrategien vurdere udviklingsmuligheder og tage stilling til langsigtige mål for indlandet, og så skal det vurdere, hvor er der behov for en regional plan. Og en regional plan er jo et vigtigt værktøj for, at aktører i indlandet samles om vores store udfordringer og muligheder for fylket. Og det var egentlig det, jeg havde tænkt at sige. Jeg ved ikke, hvordan det står til med tiden. Jeg tror, det er næsten akkurat på. Ja.